Mit navn er Nikolaj Krag, og jeg er co-founder af GoTipster. GoTipster er et takeaway-koncept, som udbyder takeaway for en række Michelin og Michelin-anbefalede restauranter her i København. BizSolutions har foretaget vores IT-setup, som gør det nemt for os at ekspandere og internationalisere. Hertil så har vi fået den allerbedste betalingsløsning gennem S5, hvilket gør vores betalingsflow utrolig nemt. Vi har også fået integreret Economic Pop, så vores regnskab er ajour hele tiden. Samtidig så har BizSolution minimeret administrativ tid for os. Vi bruger faktisk ingen tid på det længere. Og vi kan nu fokusere 100% på vores kerneforretning, hvilket er det, man ønsker som nyopstartet virksomhed. Vi kan absolut anbefale BizSolutions til andre. Det har vi selv gjort i vores eget netværk, og den feedback, vi har fået tilbage, har været med stor applaus.